Goddag. I dag skal vi snakke om statistiske deskriptorer. Deskriptorer kan være værktøj for at beskrive en observationssæt. Vi har en klasse, 8. klasse, og her har vi deres karakter i matematik. Klassen består af 23 elever. For at beskrive det her observationssæt, der har jeg valgt at starte med en hyppighedstabel. En hyppighedstabel består af mine observationer, hyppigheden, frekvens, kumuleret hyppighed og kumuleret frekvens. Det første jeg plejer at gøre, det er at lave orden i mine observationer. Og for at gøre det, så tager jeg først en kopi af den, og så sorterer den med mindst først. Således. Hyppigheden fortæller mig antallet af observationer, som forekommer. Jeg kan jo tælle den her, det er meget nemt. Men hvis jeg nu havde rigtig mange observationer, så kunne det være rart at have en formel. Og det har vi her, som hedder tilvis. Til det der skal jeg vælge et område og et kriterium. I dette her tilfælde, det vil være karakter 2. Og så kan jeg trække det hele ned. Og jeg kan lave et autosum. Og det viser, at jeg har 23 elever. Karakteren 2 er der 2 af. Karakter 4 er der 7 af. Og så videre. Jeg kan også finde min frekvens. Frekvensen, det er jo antal procent af eleverne, som får karaktererne. I det her tilfælde, det vil være karakter 2. Det skal så antallet af den, der er 2, det skal så divideres med det hele. Jeg ved det her, det skal jeg gøre igen og igen. Derfor så låser jeg min sum fast. Og så kan jeg trække den ned. Det som maskinen gør, det er at hver gang så dividerer den med hele antallet. Det her tal kan jeg lave om til procent, så nemt. Og så laver jeg en autosum, hvilket giver 100%. Kumuleret hyppighed, det er så summen af hyppighederne. Det fortæller mig, hvor mange personer har fået et karakter eller derunder. Det vil sige 2 plus 7 personer, 9. Jeg kan sige, at 9 personer har fået karakter 4 eller derunder. Og det her kan jeg bare fortsætte med. Således her. Lige sådan med kumuleret frekvens. Den fortæller mig antal procent af elever, som har fået en karakter eller derunder. Det er så summen af procenter. Og her kan jeg også vælge at trække det hele ned. Jeg kan også finde gennemsnittet her. Der kan jeg bruge et formel, der hedder middel. Og der skal jeg så finde et område. Det vil så være min karakter. Her er gennemsnittet 6,7. For at finde mindste værdi, der kan jeg vælge at bare tage den mindste værdi, eller så har jeg en rigtig smart formel, der hedder kvartil med til. Her skal jeg vælge mit område igen, men så kommer mine 3 kvartiler plus minimum og maksimum værdi. Men når vi kigger på dem, så kan vi se, at der står nogle numre på siden. De numre, dem har jeg skrevet her. Det vil sige, hvis jeg giver 0 som kriterie, så må jeg finde mindste værdi. Og så kan jeg trække det hele ned. Så kan jeg også få resten. Nedre kvartilen viser, at 25% af eleverne har fået
karakter 4 eller derunder. Og her kan vi se det ud fra kumuleret frekvens, i det vi ikke har 25%, men så går vi til det næste tal, der er større end 25%, og her er det 39%, der kan vi sige, det er tallet 4. Således med 50%, der bliver vi nødt til at kigge på 70%, og der er 7-tallet, og så videre. Vi kan finde variationstallet, det er maksimumværdien minus minimumværdien. Typetallet fortæller os den midterste tal i vores observationssæt. Den kan vi så finde ved hjælp af formel, der hedder median. Der har vi så dem her. Og her er det også nemt at tælle. Vi har 23 observationer, det vil sige observation nummer 12. Det må være vores median. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Ja. Og det er tallet 7 her. Nu kan jeg begynde at tegne nogle diagrammer. Vi kan starte med et diagram på hyppighed. Og indsæt søjlediagram. Og således. Jeg har ikke brug for den her. Det kan vi se, at x-aksen den er delt op i 5, og det er simpelthen fordi Excel tæller hvor mange værdier det er, og så laver den sin x-akse ud af det. Men her kan jeg lave den om til min karakter. Jeg vælger dataene, jeg redigerer den her akse, og det skal være min observationssæt. Okay. Jeg kan gøre den lidt mindre. Og så den her hjørne. Jeg kan også lave en søjlediagram for min frekvens, eller kumuleret frekvens. Det samme gør jeg her. Går i x-aksen, vælger data, redigerer, området, OK. I det her tilfælde, der har vi jo en ikke grupperet observationssæt. Det vil sige nogle enkelte tal. Hvis det var, vi havde noget grupperet, for eksempel hvis det var skonummer for eleverne, hvor vi grupperede den mellem 35 og 37 og så 38 og 40, så kunne det være relevant at finde en trappediagram. I Excel kan jeg gå ind i min søjlediagram og formatere dataserien og se, at der skal ikke være en mellemrumsbredde her. Der skal være 0. Så lukker jeg. Så kan vi se, at vi får en trappediagram her. Her kan vi også kigge på, at hvis vi laver den her om, formaterer den her akse, og se, at den overordnede enhed, det skal være med 0,25. Så kan vi se, at ved 25%, der rammer vi 4. 50% der rammer vi 7. 75% rammer vi 10. Og 100% der rammer vi 12. Så mangler vi at tegne en boksplot. For at tegne boksplot, der er jeg nødt til at lave en sæt data til den først. Det er lidt svært at tegne boksplot i Excel, men det kan lade sig gøre. Jeg starter med min mindste værdi, og så skal jeg have differencen mellem nedre kvartil og mindste værdi, og således differencen mellem medianen og nedre kvartil, og sådan fortsætter vi. Nu er jeg klar med min data til boksplot. Så vælger jeg min data, og så laver jeg en liggende søjle, og det må være den nummer 2. Den ser jo meget mærkelig ud, men skal vi lige lukke den.
Det første vi gør, det er at design og skifter den første. Den formaterer vi således, at der er ikke noget fyld i den. Og her starter min boxplot. Den lille streg, som jeg vil gerne have, det skal ramme her, starter fra 2, og så går hen til 4. Jeg bliver nødt til at tage fylden af, og her har jeg noget, der hedder fejllinje. Jeg kan bruge den, der hedder minus, og den skal være 100%. Den her 100%, den refererer til den difference, jeg har fundet. Vi kan lige prøve at trække den lidt herover. Mellem differencen mellem dem her. Nu kan jeg formatere den. Jeg ser, der skal ikke være noget fyld. Der må gerne være en kant i form af streg. Lige sådan her. Jeg skal ikke have noget fyld. Her vil jeg gerne have kantfarve som streg. Og så vil jeg gerne have en streg, der går herover. Der går jeg ind i fejllinje igen. Og den her gang, der vælger jeg plus. Så bliver jeg nødt til at definere, hvor lang den skal være. Og den skal faktisk være lige så lang som den sidste værdi. OK. Og så mangler jeg bare at tage fyldet fra den her. Yes. Så har jeg min boxplot. Og ud fra boxplot, der kan vi se minimumværdi, maksimumværdi. Her kan vi se nederkvartil, median og øverkvartil. Det kan være lidt svært at læse her. Der står, at der skal stå 7. Der kan jeg gå ind og formatere min akse her. Og så se, at overordnet enhed, det skal bare være 1. Og på den måde, så bliver det nemmere for mig at læse. Jeg kan også vælge at give den en titel, som hedder boxplot. Og på den måde har vi det nødvendige deskriptorer for en observationssæt. Det var det hele.